Action. Goddag og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg har haft feber i går og lys og sådan noget, så jeg skal faktisk lys lige om lidt. Så jeg skulle nok lige at vente lidt med at lave video. Men jeg har jo tænkt på i lang tid at få en bil. man kan simpelthen bruge en bil til at tage på udflugt. Man kan tage på opdagelse, eventyr. Hvis man har benzin nok til at proppe i tanken. Så, men det kræver sådan set lige først, man har et kørekort. Først og fremmest skal man have et kørekort, hvis man har selv tænkt sig at køre. Og så skal man jo have en bil også. Det er jo derfor, jeg har kigget mange forskellige biler, så jeg lige læste om en Ford Galaxy. Det er sådan en MPV. En MPV-bil. det jeg går og troede hed SUV, så det hedder overhovedet ikke en SUV. Så det er jo så hedder MPV'er, og Ford Galaxy, det er sådan en large MPV. Der er både noget, der hedder compact MPV, og MPV, og mini MPV, og large MPV og sådan noget. Så der er så mange forskellige biler og sådan noget. Men jeg er så også på at lave førtidspension og sådan noget. Så er man også nødt til at være lidt realistisk, hvilken slags bil jeg skal have og sådan noget. Det er nok ikke en gammel Mercedes, eller en gammel Audi A6, eller en gammel BMW, som er en bedste bil til mig, når jeg er på førtidspension og sådan noget. På den anden side, så jeg heller ikke lyst til at bare have det allermindste, sådan en mikrobil, som Toyota Aygo, eller Citroën C1, eller Peugeot 106. De der helt små mikrobiler, fordi jeg kommer også til at, fordi jeg har så lavt med penge, jeg kommer til at bruge min bil til at bo lidt i. Nej, jeg kommer ikke til at bo i min bil, men jeg kommer til at bruge mit bil også som et sted at være i. Et sted at sidde og sove i og lave mad og sådan. Fordi jeg har ikke penge til at køre fra hotel til hotel. Jeg har ikke 1000 kroner om dagen til hotelværelse. Heller ikke, hvis jeg kører rundt i Danmark. Men jeg kunne starte med at køre rundt i Danmark også. Den her videoserie, det så kalder jeg bilture rundt i Danmark jo. Så inden jeg begynder at ligge og køre rundt i Europa og sådan. Og bor i mit bil og sover på campingplads og sådan noget, så det er jo næsten oplagt lige at træne og gøre det i Danmark jo. Og mange flotte steder i Danmark, jeg har aldrig været. Jeg har selvfølgelig været i Jylland som ung og sådan noget. Jeg har også boet i Jylland nogle år. Der er mange flotte steder ved Vesterhavet og sådan noget, man kan køre op langs Vesterhavet. Der er store skove i Jylland og sådan noget, og Nordjylland også. Isefjorden er der, der er også hele Sønderjylland. Sønderborg og sådan noget, der ligger en stor ø dernede. Ved Sønderborg. Jeg har været dernede som barn. Jeg har set den der Dybbøls Mølle. Så der er så også mange steder på Sjælland, jeg aldrig har været. Jeg er helt rigtig i Nordsjælland. Jeg har selvfølgelig været oppe i Hundested, men jeg har ikke været der, siden jeg var barn og sådan. Nu prøver jeg ikke lige at tage Europakort. Jeg har selvfølgelig sådan et her. Jeg tænkte nu ellers på et, jeg har et kragskort her, men jeg kan også bare bruge det her. Det er jo et bilkort. Skal sådan et nyt et her. Skal have sådan et nyt kraks i Europa, men er i de nye biler, der er jo sådan nogle navigatorkort og sådan noget, men de virker stadigvæk, der er selvfølgelig ny teknologi, er smart og sådan noget, men de virker altså bare ikke, hvis der ikke er noget strøm på. Så der er altså en god idé at have et vej, den her virker også uden strøm. Så nu min computer lige crashed igen her, så virker ganske fint uden strøm på sådan kort her. Så jeg kan se, Danmark er 59. Så det virker ganske fint uden strøm, sådan kort her. Så der har vi Danmark for eksempel herop. Jeg har ikke været her før nogensinde. Jo, jeg har nok kørt derop, Sjællands Odde, men der ligger... Ja, det er så Hundested. Nu er det ikke særlig godt kort det her. Så nu skal jeg bedre bruge det andet. Nej, ja, det her Nykøbing Sjælland, jeg tror Nykøbing Sjælland er ikke engang med. Jo, der er det på det der. Så man bruger bare det her, det er så Nykøbing Sjælland. Altså, jeg har ikke været her, der ligger det sådan sommerhusområde og sådan. Det er så Isefjorden her. Roskilde har jeg været som barn, men jeg har ikke været her siden som barn, ja. Jeg var altså barn oppe i min hundested. Min gamle mormor boede deroppe i hundested i nogle år.
Jeg har været deroppe og Tisvilde Leje har været mange gange som barn op på stranden. Der er sådan en kæmpe parkeringsplads. Jeg har cyklet derop, da jeg boede i Vedbæk, cyklede en sommer derop, nærmest 20 år siden. Så det er så langt over 20 år siden, jeg har været der. Og ro, leje, give leje. Så det er også en stor skov her, man kan, så der er mange steder, man kører hen. Og så er der hele det område her, kender jeg slet ikke rigtigt. Nykøbing Sjælland, der er sgu ikke noget sommerhusområde og sådan noget. Og så er der også store skove her, så der er også en Næstved og sådan noget, jeg har været der som barn. Jeg har boet i Sydsjælland som barn, der er også Møn. Jeg har været på Møn, Klint som barn på folkeskolen og sådan noget. Min mormor har også boet i Gedser. Jeg har været i Gedser flere gange. Jeg har også cyklet to gange, da jeg var teenager, 16-17 år. Jeg cyklede fra København til Gedser to gange og besøgte min mormor, gjorde om sommeren. Cyklede jeg ned langs Køge og Københavnsvej hernede. Og så cyklede jeg over her hele vejen gennem der. Det er jo nok lidt åndssvagt, at jeg gjorde det, men det gjorde jeg to gange, så det er så langt. Jeg er kun 16-17 år og sådan noget. Det er lidt besværligt at komme, og de der motorveje, jeg har altid problemer med at komme rundt. De der veje, jeg kunne ikke finde rigtig vej ned hertil, igennem alt det der motorvej og sådan noget. I hvert fald, når man er på cykel. Så Lolland kender jeg ikke rigtigt, så er der også øer her. Så Langeland kender jeg ikke rigtigt. Fyn har jeg været på. Jeg har gået på højskole to steder på Fyn. Men jeg kender ikke Fyn, Nordfyn og Odense kender jeg ikke. Her har jeg været som barn, der har set Dybbølmølle, jeg kender ikke. Den hedder Fure, tror jeg, den ø. Nej, den hedder Als. Als. Der er også en ø, der hedder Fure et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor det er. Ærø har jeg også været, fordi jeg har været på sejlerhøjskole. Så, men når man er i Sønderjylland her, så er der altså ikke langt til Tyskland, og Hamburg ligger hernede. Så Rømø har jeg vist ikke været, Manø har jeg været på, fordi jeg er gået på noget efterskole, der ligger tæt på det. Jeg vil ikke sige, når jeg nævner navn og sådan noget. Jeg kan sagtens huske, at jeg har gået på en ungdoms efterskole i sydlige del af Jylland. Det gik jeg kun et par måneder og sådan noget. Jeg havde en masse problemer dengang og begyndte at ryge has og sådan noget ting. Så jeg var der kun nogle måneder, så vi var en tur på Manø. Fanø har aldrig været på, Esbjerg har jeg aldrig været i. Kolding har jeg været en enkelt gang eller to, fordi jeg har gået på højskole på Fyn. Jeg vil ikke sige hvorhen og navn og sådan. Jeg har også været på Fredericia og sådan noget. Vejle gør jeg, var en del af, da jeg var ung og sådan noget, var en del af sådan noget. Pinsekirken i København tog tit til Jylland med sommer på ungdomsmøder, kor og sådan noget. Jeg var medlem af sådan en ungdomskor i sådan en pinsekirke i København, de tog om sommeren rundt til byer i Jylland, Silkeborg, Vejle og sådan noget. Jeg kan ikke huske dem, jeg har været i mange af de byer som teenager, jeg kan bare ikke huske dem, men det er forbindelse med den kirke, med den der pinsekirken i København, som nu er nedlagt. Så har jeg været med nogle af de byer, jeg kan bare ikke huske det, jeg har så været i Vejle og Herning. En af prædikanterne boede i Herning, har jeg kan huske. Aarhus har jeg har boet i Aarhus i Porg. Randers har været, det min søster har boet i Randers, jeg har været i Randers. Viborg har jeg været også, og Holstebro har jeg også været, fordi jeg boede tæt på det også. Jeg boede i Struer. Jeg har haft en lejlighed i Struer også, som helt i starten af 20'erne, kun få måneder. Jeg har boet i Struer et halvt års tid, så derfor har jeg været i Holstebro. Men jeg har ikke været på Mors og sådan nogle ting. Aalborg har jeg aldrig været, tror jeg. Muligvis jeg har kørt igen med tog, fordi jeg har været i Frederikshavn. Nej, jeg har været på noget sommerhus. Et eller andet sted her. Sæby måske. Jeg kan ikke se det her, men der er noget, der hedder Sæby der, tror jeg. Der ligger noget sommerhus, så jeg har nok været kørt igennem med tog. Jeg kan ikke huske det, men jeg har ikke været i Aalborg gå rundt. Skagen har jeg været, så Læsø har jeg aldrig været på. Og Anholt har jeg aldrig været. Så der er altså mange steder i Danmark. Bornholm har jeg været mange gange, også i forbindelse med det der Pinsekirke, fordi der var sådan en sommerleje, og i noget, der hedder Tjern på den anden side af øen. Også der ligger sådan Pinsekirke i Rønne har også været der. Nej, der ligger noget i en lille by, der hedder Tjern heroppe, selvom der ligger deroppe. Jeg har også været sommerhus her, og så har også været på ham. Der er mange steder at være, men det er mange år siden, og det var så før jeg er YouTuber og sådan noget. Så jeg har ikke noget på video og sådan noget.
fordi jeg har bare siddet klog her i min lejlighed. Sidste 11 år, den her 9 år i en anden lejlighed. Så, men altså, hvis jeg selv skal køre, så skal jeg selvfølgelig have et kørekort og sådan noget. Men nu, så nu har haft en kæreste eller en kone med kørekort, så kunne hun jo, så kunne jeg jo så godt købe en bil og betale bilen og grøn ejerafgift og ansvarsforsikring og sådan noget. Så kunne min kone eller kæreste bare køre bilen jo. Så jeg har ikke sådan en der. Og så havde jeg nogle gode mandlige venner der med kørekort, som vil tage ansvar for min bil og flytte den rundt, hvis jeg har brug for den. Det er så lidt besværligt at have en bil og ikke have noget kørekort. Jeg kan ikke selv flytte rundt på min bil og sådan. Jeg har ikke nogen at ringe til, at jeg lige gør det. Så det er jo... Men jeg tænkte mig at få en bil, jeg skal have en bil, og prøve at eje en bil. Som sagt, altså, hvis mit liv bliver ved med at være sådan her hele tiden, jeg er snart 60 år. Hvis mit liv bliver ved med at være sådan her, jeg skal aflevere mine penge til gæld hver måned, og jeg ikke har penge til mad og sådan. Jeg vil prøve at få en bil hos et eller andet autoforhandler, må jeg købe en bil og sige, som det er, jeg er YouTuber og ældre YouTuber på førtidspension, og jeg har gæld og sådan noget der, det er hele tiden, men jeg kan godt prøve at eje en bil, og nok få lov til at købe en bil af ham, og så det kan stå på hans grund og betale på 100 kroner om måneden til opbevaring. Om jeg kunne prøve, om jeg må gøre det. Om så det så betingelse, at bilen skal kunne stå der et halvt års tid eller sådan noget. Så jeg har adgang til min bil og lave videoer og sådan noget. Det skulle så være en autoforhandler, der har et sted til hans bil og sådan. Hvor jeg kunne få lov til at have en bil og holde til opbevaring. Og det kunne så være uden plader på også jo. Så men det bliver så en nødløsning på det, fordi hvad jeg skulle gøre med en bil, jeg ikke selv må køre og sådan. Og uden plader måske og sådan noget. Men så kunne jeg så købe en gammel Mercedes eller Audi A6 uden plader og sådan noget. Men jeg skulle gerne købe en bil, og jeg kunne køre. Det giver jo lige så meget mening, som jeg så køber gamle dampmaskiner for 10.000 kroner. Så kan jeg jo så også købe en gammel bil til 10.000. Så når mange bruger mine penge til noget åndssvagt, jeg vil gerne prøve at eje en bil og sådan noget. Så også selvom jeg ikke kommer til at køre i den selv og sådan noget, så har jeg prøvet at eje en bil og lave noget video med det og sådan. Så det kan være, at jeg kan finde nogen senere, der kan køre bilen. Så jeg tænkte mig, måske kunne lave sådan lidt crew. Et content crew til min YouTube-kanal. Med nogle gruppe af mennesker, der forestiller mig, at I står op, en gruppe af kvinder og sådan. Jeg vil hellere køre rundt med en vognfuld kvinder og sådan noget. Tage på tur og sådan noget, end at have en vognfuld unge mænd. Så det kan også godt være, at det bliver en vognfuld, fordi jeg vil lave med penge og sådan noget. Det bliver ikke noget luksusferie, det bliver besværligt at lave med penge og sådan noget. Så det er også mere sikkert, hvis man kører rundt 6 unge mænd i en SUV og ligger og sover på en... på en resteplads og sådan noget, der kommer en mand eller to, som prøver at genere en, og så sidder der så lige pludselig 6 mænd i bilen, så har de nok ikke så meget lyst alligevel, end hvis der nu sidder 3-4 kvinder og sådan noget. Så man kører rundt med sådan en vognfuld kvinder, det tiltrækker også åndssvage mænd, som kunne tænke sig at komme, og åndssvage fulde mænd, der kunne tænke sig at komme hen og genere de kvinder, komme i kontakt med dem og sådan noget. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør, sådan noget, men altså, der skal benzin i den bil, jeg skal køre rundt i Danmark, der skal jo benzin i tanken, og det er så uanset, om jeg kører alene, eller der sidder 4 andre der, så kommer det til at koste benzin, og det koster det samme, om jeg kører alene, eller der sidder 5 andre. Så nu så må jeg jo finde nogen på et tidspunkt, jo. Men lige er jeg jo alene nu. Så men det kunne jeg gøre, men heller ikke rigtig tid, fordi jeg er snart 60, jeg har ikke tid til at ligge og opdage Danmark og sådan noget, fordi jeg har snart 60 år gammel, og så skal jeg bruge, kommer til at koste en formue at køre rundt i Danmark, og skal sove på campingplads og alt muligt ting og sådan noget. Men inden, jeg har jo rejst nærmest hele mit liv rigtigt, så inden jeg farer afsted og begynder at køre ned igennem Tyskland og til Sverige og sådan noget, det var en god idé at tage lidt rundt, starte med at tage rundt i Danmark,
og prøve at tage på ture og sådan noget. Tage på weekendture og sådan noget, fordi sker der i landet, enten jeg bliver dårlig, eller kører galt, eller løber tør på penge, eller bliver overfaldet i min bil og sådan noget. Jamen så er jeg jo i mit samme land, så er jeg i Danmark. Ja. Jeg har bedre større chance for at komme hjem igen, end jeg ligger nede på en rasteplads i Tyskland eller Frankrig eller sådan noget. Så er der også vejservice og sådan nogle ting. Jeg har større chance for at komme hjem. Fordi jeg skal selvfølgelig også have sådan noget SOS vejhjælp eller sådan noget, fælles service og sådan noget. Så, men altså først inden det kan lade sig gøre, for først skal jeg ud af min gæld. Først skal jeg ud af min gæld, og så skal jeg have et kørekort på et tidspunkt. Spare nogle penge op og sådan noget. Det kommer til at gå et par år med det. Så man som endt, nu har jeg lige betalt to lån tilbage på 2x50.000 plus renter til hver. Det lån, det er altså 75.000 kroner per lån. 1.550 kroner i 48 måneder, det er altså... Så meget har jeg altså betalt. Det kan jeg altså købe en bil, kan en stor bil for. 1.550 kroner gange 48 måneder. Det var altså 74.000 og sådan noget. Det er sådan to lån, jeg har haft der. Så kan jeg altså sagtens